Jamen, så er vi kommet til Køge, og vi står foran Køges ældste hus. Og det, der er lidt sjovt, det er, at det er sådan nogle store munkesten, det faktisk er bygget af. Og det er jo mange gange før i tiden, der tog man jo stenene fra andre ting, hvor det var faldet, eller hvor det var pillet ned og brugt igen. Så jeg vil næsten våge den påstand, at det her det er garanteret genbrugssten, vi har taget her. En anden ting, der er ved huset her, det er, at hvis vi kigger op på taget, så kan I se, at der har vi munke- og nonnesten. Hedder det faktisk, de der tagkonstruktioner, hvor vi murer teglet oven på det andet der. Så det er det, der kaldes for en munke og nonne.